Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi noget Fortnite, og det gør vi med det her fine skin, som jeg har fået af Sejleren. Jeg optog ikke lige, da jeg åbnede det, for det sådan sent om natten, hvor jeg ikke lige, jeg ikke lige en trøje på, gad ikke til at finde sådan en, det var for lov til. Men vi spiller med Jesper i dag, og han carried mig i lidt forskelligt. Vi startede med det Cypheren Squads ting, hvor det gik okay. Det var lidt, det er squads, og vi var to, så det er sådan lidt, man har ikke nogen healing ud af, hvis man nakker folk. Lidt skuffet var det, det gik fint nok. Så spiller vi det her. Vi vandt heller ikke i det her, spoiler, men det, Jesper han nogle voldsomme snipes han lavede, og no-scopes, sådan lidt forskellige. Og så sluttede vi af noget duo, hvor det også, altså det var faktisk okay skuffet, men det gik stadig godt, på grund af Jesper. Tak til ham. Ja, det her, hvad gør jeg nu? Hvad har jeg lavet? Nå. Så ja, lad os komme i gang. Slurpy, der er vel skjold. Ja. Yeah. Men altså, jeg tænker, vi er nok ikke eneste lander der. Ej. Så er der sikkert ikke healing, men jeg ved ikke med slurp trucks eller bål, om de giver heal. Det finder vi ud af. Ja, det gør vi. Tester de, om de giver skjold. Lige så det var. Det gør de ikke. Test. Dang it. Jeg sniper ham med min shotgun. Han er forsvundet. Jeg kan ikke finde ham. Men han er meget low. Det er ham igen, jeg fandt ham! Han er død! Han var flygtet. Nice, han var flygtet og flygtet. Okay, du får 50 liv. Okay, det er ikke dumt. Tænk, man fik fuld liv. Ja, eller bare virkelig. Ja, det ville være voldsomt. Cracked. Hvorfor kan jeg ikke gå til højre? Sådan der. Slow, slow. Uha. Kommer nogle flere? Yes. Prøv at, det har jeg ikke. Jeg kan ikke ramme. Ja, jeg kan virkelig ikke ramme, han er ved. Åh, der var en nægt ramme her. Nice. Oj. Der var en nade, der bare blev kastet ned fra vest af, der bare ramte mig. Ja, men jeg kan også se, at du mistede det, det var. 1500 HP. Så det var meget heldigt, at jeg fik ham der. Det er dem, de virker heller ikke vel. Hun tester jeg lige. Jeg tror ikke, de gør. Nope. Ja, han går okay. Men jeg tager bare din grønne, så den er guld nu. Ja, det var min storebror spiller med. Han tror, det var en guld SMG, han havde. Men det var bare, fordi Midas havde gjort en guld. Bale. Mega laser. Kigger en gang. Så de skal have noget liv fra ham her. Kan jeg se rest måske? Ja, lækker her. Jeg kan ikke se mig. Han ser mig. Han har ikke set dem. Han ser mig. Okay, det er min nade, der kommer nu. Jeg har bedre penge end mig. Det er en af low. Min nade. Ah, dang it. Den ene han er low. Der er en der jager, men jeg har ikke fundet våben. Knocket en. Fortjent. Hammer bare ingenting. Sådan. Kan jeg vide om zero point, det giver liv? Ja, det er kun HP. Men der er også mange mats at bruge, så vil jeg næsten hellere prøve at lande i det. Ja. Yeah. Det er mange mats at bruge på at bygge det op. Ja, det er det, og så får man, er det 15 man får? Ja. Yeah. Det skal være meget skuffet, hvis man bruger så mange mats på det. Jeg bruger også lige en af mine mange shockwaves, så jeg overvejer ikke gå. Jeg tror at flest shockwaves der. Ja, ja. Og henter jeg lige dem. Jeg tror altid, det der er den person, men så er det bare et skilt. Ja, det render. Og sammen med det der, nu kan man ikke se det, men der er sådan en fugleskrams over den bakke derovre. Den føler jeg også tit, den person. Han er meget knocket. Så kan jeg det måske. Okay, nice. Han er meget slidt, han er meget knocket. Nice. Jeg shaker ham. Yes. En nok. Den anden er 35 hvid, og hvis jeg kan forstå det, kælde. Jeg tror, du skal med ind. Tilbage. Han prøver at race ham her. Han gør han ikke. Nice. Han var lige hovedet på mig, jeg var nødt til det. Det er nades. Ja. Masser nades. Masser nades. Panikbyg. What? De har mange nades. Og så er kun 100 mats tilbage. Der kommer nok 4 ned på dig nu. Ja, jeg har gået forkert vej. Det er måske der kommer rebootet. Okay. 37 liv. Masser liv. Kommer næse igen. Nej, ikke igen! Det er ikke match til. What, den rammer mig? Er der en der også? What? Der, okay. Der var ikke pludselig en i hovedet på mig. Ham har ikke lige set. Jeg havde længe plan match tilbage. Maniac. Det sidste 4, tror jeg. Ja, nej, det var det. Det var det sidste hold. Wow. Hvordan kommer man ind der? Nu forstår jeg ikke.
Jeg tænkte, så bare lige komme væk, så bare lige kan heal en gang, så er en mulighed, men... Okay, næse strong. Hold da op. Prøver lige one shot. Skal lige prøve det. Hunting rifles. Jeg tror, hunting tror meget godt. Ja. Ja, men mindre den nye er der. For hvis de kun har 50 HP alligevel, så er man one shot med den også, så den har 9 skud. Ja. Men jeg tror, jeg kunne forestille mig, at den nok ikke er med. Men jeg ved det ikke. En grøn sniper. Hvor længe siden jeg set den? Jo. Nej, men der er da ikke for lems, håber jeg. Nej, der er ikke. Okay. Skybase. Wait, lad Men der kan være, der er mad cap. Ja, det er den nok. Der er en, der lander på pickaxe, men han ramte ikke. Ja, han er død. Nice. Ved den her også. Han er også død. Og der er nok ikke, der er jo... jeg fik ham i luften, ham derovre. Wait, what? Der var en derovre, jeg fik ham i luften. Hvorfor så? Og så på streamen, så prøv at gå tilbage, hvis du kan. Jeg skal lige ind i, busken her, sådan ikke. Nice. Et skud. Kæft, Jesper, han ser flot ud med sådan nogle ben der. Nå, sådan der. Jeg tænker, jeg vil lige vise det fra hans vinkel af. Kan man sådan se. Gameplay. Det der en snipe, som jeg ikke lige så. Det er, han er simpelthen, fuldstændig udraderet en der. Voldsomt. Gamer. Professional gamer. Alt muligt. Kæmpe X. Ad for... den sad meget godt. Ja, det ja, den var god. Det ville jeg give dig ret i. Overvej lige sniper shootout i en turnering. Det tror jeg, det er for mange til at rage. Ja, man dør insta. Kan jeg reboot? Ja, det er kort, ja. Kan du godt. Okay, skal... så lad mig lige komme væk finde. Jesper. Hvad? Du skal huske at have kortet, inden man rebooter. Ja, ja. Nå, okay. Jeg tror bare, det var at reboot. Færdig nok. Det kunne godt være. Jamen, det er det. Det er det. Shockwave, hvis det er. Ja, okay. Når de sniper dig i luften, så... Jesper! Nej. Jeg har fundet mit game mode. Jeg har så meget fundet mit game mode. Han må have det skidt lige nu. Gal no-scope. Har du set, hvordan man no-scoper? Ja. Så er det din tur. Okay. Skal jeg huske. Man spawner med en hunting. Ja, du spawner med... Der spawner sådan 3 oven på respawn, for du kunne holde 70, og du spawner med 100. Okay, det er no-scope igen. Ja, men det er dit game mode, kan jeg godt mærke. Jeg er bare no-scope 2, og nu er det bare sådan... Der er ikke sådan en wow-reaktion længere, nu er det bare... Det var lige en til. Ja. Nej. Det ser ikke du lidt ulækker at spille med, men det... Nej, hvordan misser jeg med alle mine no-scopes? Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvordan er fireflies? Det er sneaky, for man ikke har så meget liv. Det er på mine no-scopes virker ikke. Er der du? Det var ikke lige en vanvittig fedt no-scope, men det var da en no-scope. Der er en over ved Clock Tower. Okay. Nej, jeg blev snipet. Skønt at tage min kort, og så bare launch væk. Jeg er blevet snipet. Nej, jeg bare lander, og så begynder jeg bare at snipe, efter man lader sin arme om, inden jeg landede, så bliver jeg simpelthen sur. Han var godt nok tæt på. Det går ikke. Jeg er blevet snipet på vejen. Okay. Jeg var lige ved at lande på jorden, så bliver jeg snipet. Vi har ikke vundet det nu, Jesper, jo. Nå. Pow! Kan du så være med på den her? Nej, okay, nævn mig. Nej. Jeg har tre der. Og der er en mini. Yeah. Og der er et bækshild her også. Og der er flere mini. Du skulle bare gå ud herind, Jesper. Det ser lidt skjold der. Ja. Det burde ham der have gjort, fordi jeg var så lang tid om at tage det der loot, der lå ude foran, fordi han sad bare kigget om hjørnet. Han er lige gået herind, så han har meget mere liv, end jeg havde. Det var godt, han ikke gjorde det. Knocket. Nej, så jeg kan ikke ramme den anden. Han er ramt en del. Nice. Jeg kan ikke ramme noget.
Det var akkurat, fordi jeg havde lige slået rammen fri, og så ville jeg sætte en ramme. Ja, den der også. Men så kommer han lige ned og sætter en kone. Og skal til at slå den ud. Jesper. Så endte det ved at drikke sig. Er din babysitter? Du passer på, vi passer på hinanden, Jesper. Du redder mig, ja. Jeg sørger for, at du er sund og rask. Ja. Næh, det lyder ikke som et ærende navn. Men han skal ikke rigtig igen, han har bare sin byggemiljø frem. Det kan være, han prøvede controller for første gang. Det er rigtigt. Så går man lidt i panik, når der holder skud. Det kender jeg godt. Yep. Ui. Ja, jeg kan ikke se, hvor jeg lander hen. Det var vand. Oj, det kunne gå rigtig galt. Kom den anden her. Han er cracked. Oh. Power of the charge. Der er a lot of damage. Der er også en bedst. Han død. Nej. Der har han også. Og det er han for en. Wait, det var om lidt. Nice. Det var lige, jeg satte en bouncer forkert. Hvor er han henne? Men han er nede. Han er i midten. Ah. Han får fall damage. Han er ramt 40 eller sådan noget. Han nader her. Go. Okay, kom nu. Marker. Sådan. Han ville han ikke dø. Han gav ikke op. Oh, jeg har to chuck spaces. Åh, de har ikke set mig. Prøv at peek rigtig meget. Ingen knocket. Nice. Et baitet. Hans ven har en APG. Jeg kan APG ham med hans vens APG. Det bliver han glad for. Hvis jeg kan komme op til ham. Han er ramt 116 eller 14 eller noget. Pickaxe. Jeg kan også okay, det kan vi godt. Han er i min box. Han er nede. Kom så! Ja, den der! Han blev pickaxe. Bum. Det var da sødt af ham, at hans ven, han lige donerede en RPG til os. Ja. Det siger jeg da mange tak for. Det siger bum. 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 Kan du hoppe? Ja. Okay, prøv igen. Farvel, Jesper. Oh, man kan danse imens. Sådan fireman win. Jeg gør man. Det ser vildt ud. Kan jeg vide, om den sprænger på et eller andet tidspunkt? Der sprang den. Ah, okay. Jeg landte i vandet. Sådan halv. Jeg landte sådan på kanten af vandet. Sådan. Det ser man også for lidt af. Rocket Ride sådan generelt. Det var sådan en stor ting engang. Ja, det var det. Jeg husker stadig, hvornår var det. Det var den der ø ude i midten, var der det der træhus der. Der skulle Rocket Ride. Dig, Saki over på den anden side, og så var der... Ja, det var i Isco, du nakkede, var det tror Isco, jeg. Og så nakkede du dig også. Ja. Rocket Ride 1 ender med at dræbe 3. Ja, det kan jeg godt huske. Saki var lidt forvirret, hvor vi alle sammen døde var eneste. Ja. Bedste Rocket Ride, jeg lavede. Ja, det var godt. Det... Hvornår sådan var det? Det kunne jeg godt tænke mig at se igen, men jeg kan ikke huske, hvad video det var i. Nej, hvad var det? Han får en shotgun. Selvfølgelig han får en shotgun. Hvorfor skulle han ikke få en shotgun? Ja, men hvorfor får han en shotgun, når jeg får en sniper og en AK? Jamen, jeg ved ikke, om du får... Ja, bare løb med mig. Bedre. Okay. Jeg sidder inde i søsæt. Ej, okay, der sidder to derinde. Der sad for en i døren og kiggede. Der sad der en ved døren. Det er jo lidt af skill-based matchmaking, Jesper. Ellers jeg har lige controlleren frem nu. Og det er okay. Altså... Ja. Men det er kun lige indtil... Super. Ja, det er bare roligt. Ja, det er kun indtil vi går i gang. Fordi ellers det går galt. Men jeg kan lige vise dig, hvordan man fælder et træ på. Kommer sådan her. Nej, det... Sådan der gør man. Ja. Og så... Nej. Oj. Ej, det dropper vi. Det fungerer nok ikke. Hvad tror man så skal i næste sæson i Fortnite? Altså, der må jeg sige, der er ingen idé, fordi de kan finde på hvad som helst. Ja, det er svært at predict. Altså, det kan være, det bliver My Little Pony tema, hvis de laver et collab med dem. Åh, please. Altså, My Little Pony Fortnite. Det vil jeg gerne.
Så hvad der sker, det kan være alt. Det vil jeg altså gerne. Øj, der kunne ikke hoppe op. Så i stedet for biler, så er der sådan nogle enhjørninger, man kan ride på. Som der kan flyve og skyde med regnboost. Ej, okay, det bliver måske. Ja, ja, ja. 44. Eller tjekke der omkring. Hej! Jeg misser lige to skud. At kaktusmanden døde. Ja, hvis jeg kunne flyve af rammen, så var han død. Nå, han død. Der misser jeg sådan lidt meget. Det snakker vi ikke om. Okay, fordi de har for mindre liv. Nå, er vi dobbelt snakket ud. Okay, jeg tænker, at de har for mindre liv. Nå, så er de for mindre liv. Jeg skød en pæl. Godt lavet. Så er de for mindre liv. De er nemme at dræbe. Wait, er de guld dem der nu? What? Oi. Okay, den er jeg nødt til at lige skal prøve sådan en. Det er så stille der. Hvor der er. Så danser. 110. Hvad laver de? Er det streams her? Nej, det er det ikke. Hvad? Hvad laver de? Er det, var det? Blueberry Raffer Knight. Is it? The Ratoff Knight. Jeg tror det er AI, altså vi stod og dansede sammen. Det var da mystisk. Yeah. Ja. Ja, ja. De havde en fest. Han er cracket. Ej, han er... Det var... Pæt på galt. Åh, du har ikke meget liv. Nej, det er lidt til det. Jeg tager lige sådan her. Og den er godt. Han er ramt 25. Han er meget død. Han er meget... Okay, men... Og så skal jeg sige, at han er meget snit, han er meget død. Jamen, det kan jeg godt se. Også. Ja, det gør han. Du lyver, ikke? Det er bare et spændende call der med det. Ja. Han er meget død. Ja, okay. Safe nok. Crack. Død. Kommer ned. Masser af dem, hvis protagen her. Okay, der er en tilbage. Okay. Nej, det går da ret. Kommer. Jeg lukker dem arm så godt. Jeg tror, han er en af dem, der gerne vil vinde. Ja, han er gerne i min boks nu. Ej. Jeg tror ikke, der er nogen mats. Nå, så får han tørt at komme her. han løber den anden vej rundt. Åh. Hvis han dør nu, så er det uheldigt. Hvis han ikke, så er han meget lidt liv. Han... Kommer han ind herovre? Det gør han. Han er lige der. Ej, han er inde. Og så havde han grønt, så han fik bare med, bare vi går for no scope. Han er ikke mats, det er meget godt. Nej. Kom igen, wait. Han går ind med mig. Åh, nej. Ej, Mads, han prøver alt for meget ham her, jo. Ja, han kom somehow ind i min boks. Nu har han masser af mats, så du kan nok ikke nå at skubbe ham mere. Det går, han ikke har flere igen. Han har allerede brugt dem. Okay. Åh, vi choker ikke. Åh, ja. Jeg skal lige se, hvad siger hans mats? Kan jeg se, hvor mange jeg tager op? Det kan jeg ikke, men jeg tror ikke, jeg tog nogen op, for jeg havde selv omkring 503. Nå, okay. Og... Han brugte hans mats. Det må man da sige, jeg tror, jeg gav ham 1000. Nej, jo, jeg kan ikke huske, hvad jeg gav ham. Jeg gav ham en del, i hvert fald. Ej, Jesper, skal vi ind i en væg? Du skal bruge døren, sådan jeg der. Jeg kunne ikke finde døren. Nå. Skal jeg lige, sådan, så bare lige til en anden. Skal jeg bruge sprays hende? Har jeg da ikke set med en pil på? Ej, det tager alt for lang tid nu, jo. Hvor er pilen? Det bliver en regnbue. Jeg kunne ikke finde pilen. Åh, pil. Nej. Der er så mange efterhånden, det er jo ikke nemt at finde. Ja. Åh, challenge. Jeg er blevet skubbet ud ned i vandet, det er jo fedt. Han er ramt okay hårdt. Jeg er rundet. Jesper, jeg er ikke til meget hjælp. Jeg kan ikke gøre for det. Der er en mere. Der er en person her. Bag dig. Der er en person bag dig. Oh, han er knocked. Det er Andrea. Jeg har ingen shotgun-skud. Jeg brugte dem alle sammen på Brutus. Det var måske også... Hvorfor kan jeg ikke samle de her næse op? Okay. Kom igen. Han er cracked. Han hopper igennem min... Okay. spændende start. Lad mig sige sådan... Er der næse her på din skærm? Ja. Kan du samle dem op? Nej. Okay. Så det er ikke bare mig. Er din næse? Okay, det der. Okay. Jeg ramte sig selv. Han ramte sig selv. Hvad? Okay. Crack. Han er meget skidt. Og død. Nice. Pistolen er egentlig meget syg. Den rammer sådan
Pænt godt. Ja, den, og den gør dobbelt i hovedet, så den skal have sådan 50 eller sådan noget. Det er som... Jeg er rigtig god til det her, hvis du er i tvivl, så. Den der. Nu skal vi se, om dommen er her. Yes. Wow. Jesper. Wow. Jesper. Hvad synes jeg, du griefer holdet? Der er bum på vejen. Ja, det må man da sige. Han er knocket. Nice. Og den anden har jeg PG. Første er det. Han er bokset. Jamen meget slidt. Fed. Nice. Den der medkit. 17 meds. Og en knocket her. Nice. Og oh, please, han er mad. Han er ramt hårdt. Nok, nice. Nå, en lille smule mads. Hvordan fanden? Du er igennem væggen. Nej, det er igennem min tår. Det prøver at blive gået. Ramt to her med en APG. Nice. Den ene er ramt 80. Den ene er knocket. Nice. Splitter her. En bouncer. Nå ja, skulle de rykke igen. Oh, what? Midas lagde så meget. Oh. Jeg er knocket Midas. Oh, nice. Oh, det var ikke lige det vel, men De gør sikkert også noget racer, men ja, det kan godt være. Han laser mig fuldstændig. Det må man sige. Det er nok gerne airdroppet. Må man forestille sig. Dernede. Åh, han er knocket. Nice. Oh, jeg ramte ham lige to gange med... Jeg ramte ham også en gang. Med pistolen. Okay. 28-58, eller nej, 56. Den anden er lige nedenunder. Jeg skal prøve at suge... Åh, han faldt helt ned. Jeg prøver at suge sig på ham. Det går, det går galt der, Jesper. Det kan jeg ikke løbe. Åh. Åh, Rocket Gun til det ene. Suge i sejt. Jeg ved ikke, hvordan vi vandt det der, men jeg klager ikke. Det var... Hold da, det op, det var skuft. Åh, ja. Ej, nu kan jeg danse. Jeg vil også danse. Jeg vil også danse. Han der. Rocket launch. Jeg har ikke flere. Jeg har flere rockets, tror jeg. Hvor er jeg for ham? Jeg har ham. Jo. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, hop. Nej. Igen. 3, 2, 1, hop. Ja, yeah, sådan. Så skal der modes. Fly sådan on the wings of love. Fly, baby.